3-0. Det var Folmer, der var i aktion. Morale. Ja. Han kommer hurtigt ind i foran, planmæssigt. Men altså, det endte med at blive spændende i den anden kamp. Han gjorde hvad der var forventet, og tog en sikker sejr, Morale. Og så troede man jo, ja, det var slut. Men Jeppe, han ville gerne lege lidt mere. Han brændte en kæmpe chance på et tidspunkt, hvor det godt kunne have blivet spændende. Får den også 3-0 scoring. Ja. Ja, det var vist også det endelige resultat den kamp. Og så ja, det var det. Om Jeppe LK foran her. Og så skal vi se to af de største afbrænder i Superligaens historie. Hvis de dukker op, her kommer den første. Det var også en helt vanvittig fejl at lave. Ej. Ja, det er ikke til at fatte. Jeg spurgte ham lige før, han siger bare touch Mbappé. Og det eneste, han siger, det er også en vidunder, den ryger forbi. Ja, så lidt uheldigt her for Lyngby. Så kommer den her afbrænder, hvis jeg ikke lige husker helt galt. Det var, det er jo så målet, det her. Vi får ikke Freddys afbrænder. Den var stor. Men ja, de spiller så videre, Lyngby.